This shit's sad. This shit's gloomy. You talking like you really knew me. I'm feeling like this bitch gonna sue me. And now she's like, This guy er newbie. fuck er det her? Okay. Wu-Tang Clan. Wow. Spiller det her. Okay. Spiller det her Wu-Tang Clan beat. Sammen med drengen, vi skal ud og finde speed. Tager det der speed, det der shufi, vi shufererede sammen med drengene ude på Frederiksberg. Vi er ikke på Frederiksberg. Hvem snakker på beatet? Bro sagde, at jeg skulle hoppe på beatet. Men så hoppede jeg på beatet. Ligesom Zoom. Kører ind i bil room. Hvorfor fuck snakker du? Slayer for hårdt, jeg er en beatkiller. Mig og drengene. Nej, okay, på Beat driller. Beat chiller, okay. Du er en homo uden sko. Jeg tog dine sko, fordi du er en sol. Shout out til Mo. Hvem fuck er Mo? Baileys ven. Barbie and Ken. Ja. Jeg også. Gå ned og stem. Ja. Donald Trump. 50 cents. Wait. Hold on. Jeg venter. Mark har de her hvide swoosh. Oj. Gustav, han tager snus. Du kunne så meget sagt kush der. Du kunne så meget sagt kush der. Jeg søger bare på freestyle. Du vil ikke blive fundet, du vil ikke engang være Okay, case, bro. det første der kommer op. Nu kan jeg crazy. Det første der kommer op, det skal vi fucking rap på, okay? Jolly ass Vi skal rap på det dog. Nogen skal. Bro, Chucky ass beat. Vi lyder som han simmer. På blusset og den simrer. Kører i min bimmer. Spørg homie, er han vimmer? Afsat, kan I finde mig? Jeg har hjerteflimmer. Mig og pigerne, vi er ude at samle minder. Ja. Som gods ude i bimmer. Kører afsted, I kan ikke finde mig. Der. Genbrug. Ja. Her går vi også ind for genbrug. Tager lige over og dræber min genbrug. Glemte mine sko. Nej, og sutsko. Fandt min sko i Netto. Fandt de der sko i Metro. De skal ikke tro, jeg er hetero. Okay, jeg vælger. Okay, jeg prøver. Du gør mig lidt trist. Spis meget sukker. Nu har jeg en blist. Det skulle jeg have vidst. Fortnite spiller Knækker ledbog som en kvist. Gang, the gang. Orale. Er du jomfru? Væk med tyrane. Okay. Vi skal sige det samme, vi sagde før, men så skal bare ikke sådan det. Vi laver en bare gang, okay? Men det er det der flow der. Ja. Nej. Okay. Det der pædofar er bil. Sidder her på stage. Hold nu kæft, din son! Lige sige det uden det der, hvor de bare... Sidder her under fuld måne. Mig og drengene, vi har en god stund. Sagde til hende, åbn munden. Hun sagde, hvem er du? Hvad? Patter var ikke vatter. Hvad? Må jeg sige din skyt, eller din gødt? Du Kæmpe er bunda. den første, jeg har mødt. Jeg skulle sige, du har den største bunda, jeg nogensinde har mødt. Men... Hvorfor? Men? Der blev... Hvorfor? Hvem er du? What the fuck? Hvorfor skal Du kramser på mig. Hvid ass varevogn. Hvor? Spiser rugbrød med torskerov. Luksusrovn. Ligesom en pige, jeg kender ikke i morgen. Har historier det gamle sovn. Uff. Tog et plaster af et gammelt sår. Hun har gamle lår. Ewa. Slikkede dem i går. Hey!
Hun ligner lidt et får. Elmer. Vent, hun er måske et får. Siger ved Statens Museum for Kunst, du ved det er vanen. Håber jeg lidt, føler mig som hanen. Har denne bro, jeg vifter med fanen. 2 ud i nat, det var ikke planen. Følger med vennerne, ruller med klanen. Tager til Sverige og overtager Skagen. Ruller vinduet ned, kalder det at lukke fanen. Vent, det er faktisk bare spil. Vi er logget ind. Kom. Vi ruller. Jeg sletter min mail for alt spam. Har spist 25 banan. Nå. Og jeg sidder her med klanen. Det Jeg var ikke elsker en del af banan. planen. Hold nu kæft! Sidder her med klanen. Svein hedder, når du er fasanen. Sulten, så jeg spiser en banan. Hvorfor visker du? Hvorfor visker du? Right. Jeg tror ikke noget, det er bræk. Ens ringmuskel er forstørret, det til en streg. What? Siger jeg held og lykke, knækker bræk. Hvorfor rimer vi hele tiden bræk? Ligesom lærerne, jeg skal ud og stræk. Bræk. Lov. Gustav, han kender sin lov. Men Jeg kender også hans lov. Vent, vi snakker om mig. Fuck. vi snakker stadig om Gustav og hans får. Men Nej, stop nu. Du skal ikke sige hans bare. Sus. Spillet imposter, han er lidt sus. Kører i en Lexus. Giver de der vindsus. tager en drik, den Vicious. Men Ui. af det høje blus. Ligesom juice. Har brug for de der flus. For der fluer på min mad. Og jeg Og kan der har ikke været i bad. Ligesom onkel Rej. Vi sidder ud og spiller sej. Lad os koge, lad os stege. Min mor, hun er ude og feje. Fordi jeg spildte noget hash. Har jeg ikke brug for stress. min mor, hun Sidder og er... rører den der gas. Får den i røven, det gør nas. What? Du har som et kompas. har fået den så meget, jeg har las. Kom. Hvad fanden er der i min lomme? Det er måske lidt jul. Har jeg ikke røget i en uge. Eller var det måske 2? Lige meget. Lige meget jeg skal bruge. Har brug for at suge. Pause. Ligesom, eller ligesom en kat. Jeg Tror den sammen. Hun tror, hun er sammen. Hvorfor visker du igen? Hvor guld går efter blad. Jeg skal taske. Tegn på papiret, det er jeg visker. Tag hjem til, hun viser sine svæsker.